med vand. Og det vi skal lige huske tilbage på, det er, at salte altid består af nogle positivt ladede ioner og nogle negativt ladede ioner. Og de her ioner, de sidder i et gitter. Det har vi kigget på tidligere. Vi kan se det lidt her, men ikke helt gitterstrukturen. Det vi kan se, det er, at vi har nogle positive ioner, der sidder rundt her, og så har vi nogle negative ioner i midten, eller imellem. Og her taler vi om natriumklorid, der består af natriumioner og kloridioner. De har begge to blot én ladning, så natrium har en positiv ladning, det vil sige, at den har afgivet en elektron. Klorid har en negativ ladning, det vil sige, at den har optaget en elektron. Klorid er altså negativt ladet, og hvis vi dumper noget natriumklorid ned i for eksempel en gryde, når I skal lave pasta, så vil de små vandmolekyler, kan I huske, de små vandmolekyler, de var polære. De bestod af oxygen, det er den store røde, og de to små hvide hydrogen. Og det, der gjorde, at vandmolekylerne var polære, det var, at de var mere negative i den ende, hvor oxygen var, og de var lidt mere positive i den ende, hvor hydrogen var. Når vi så har en negativ ladet ion som klorid, så vil den positive ende af vandmolekylet blive tiltrukket af den negative klorid. Og egentlig så siger man, at salte, krystaller, hvad vi nu vil kalde dem, ionforbindelser, er superstærke. Og vi siger, at vi kan sådan set både varme nok på ionforbindelser til, at de bliver flydende og bliver gasform. Der skal bare rigtig meget varme til. Men det, der kan bryde de her bindinger imellem vores ioner, det er lige præcis, når der kommer sådan et polært molekyl som vandmolekylet. Og vandmolekyler er en af de allermest polære molekyler, vi har. Og det er derfor, det fungerer så godt som et opløsningsmiddel. Så vi havde altså ligesom, det ligner en lille bamse, og vores små hydrogener her, der ligner bamseører, de blev altså tiltrukket, de var lidt positivt ladet, og blev tiltrukket af den negativt ladet kloridion. Og den bliver tiltrukket så meget, at det I ser herovre, det er, at den får faktisk trukket den fri. Og lige så snart den er blevet trukket fri, den her kloridion, så vil vandmolekylerne lægge sig rundt om kloriden, så ørerne ligesom vender, altså hydrogenerne, den positive pol, vender ind mod den negative klorid. På samme måde så vil den negative side af vand, altså oxygen, negative pol, den vil vende ned mod, vores positive natriumion, og vil tiltrække vores natriumion så meget, at den får trukket den fri. Og noget af det, der gør, hvor nemt det er at trække den fri, det er selvfølgelig tiltrækningskraften imellem natrium og klorid. Og natrium og klorid har ikke super stor tiltrækningskraft, og derfor så kan vand relativt hurtigt opløse natriumklorid, og vi kan også opløse relativt meget af det. Den måde, vi vil skrive den her proces op på, det er så ved at skrive natriumklorid, det er vores ionforbindelse. Vi skriver S for, at det er solid, og så en pil. Og så viser vi, at det der så sker, der sker en reaktion nu. For det er netop en reaktion, når vi putter salt ned i noget vand, og saltet bliver opløst i vand. Ionforbindelsen går i stykker. Ionerne bliver trukket fra hinanden. Der er mange måder at sige det på. Men der er altså tale om en reaktion. Og det indikerer vi jo med pilen. Herefter så skal vi skrive natrium op med en ladning. Husk, vi så ikke ladningen i vores samlede ionforbindelse, fordi at vores overordnede ladning var neutral. Vi havde altså lige mange plusser og minusser. Men når vi har ionerne trukket fra hinanden, så skal vi skrive dem hver for sig, og så skriver vi deres ladning, og vi tilføjer tilstandsformen, at det er opløst i vand. Samme gør vi med klorid. Vi har en negativ ladning, og det er opløst i vand. Herfra så skal I prøve at gøre det samme. I skal forestille jer, at vi tager nogle forskellige salte og opløser dem i vand. I skal starte med calciumfluorid. Det betyder altså, at I skal starte med at finde ud af, okay, calcium, hvad er nu det for en? Hvis I finder den i det periodiske system, så vil I se, at den hedder Ca. I vil også se, at den står i anden hovedgruppe, hvilket jo gør, at den
den står i anden hovedgruppe. Så har den to elektroner i yderste skal. Det betyder også, at når den bliver lavet om til en ion, så vil den komme til at hedde 2 plus. Vi husker, at vi skriver totallet først og plusset bagefter. Fluorid kommer fra fluor, der står i syvende hovedgruppe, det vil sige, at den har kun taget én elektron for at have 8 elektroner i yderste skal. Derfor kommer den til bare at hedde F minus. Det vil altså sige, at I har noget, der hedder Ca2 plus og F minus, og så skal I huske at holde tungen lige i munden og kigge på, jamen, hvem skal vi så have flere af, og hvor mange skal vi have? Hvor mange gange skal vi have det her, den her ion for at have lige mange plusser og minuser? Når I har lavet de her opgaver nedad, nu har jeg bare, der er nogle af jer, der har hentet hæfterne, der er nogle af jer, der skriver på computer. Jeg har ikke sat dem ind i opgaven for den her uge, for jeg tror, det er nemmere, at I bare skriver dem enten i hånden eller på computeren. Når jeg sætter mine de her kasser op, så plejer det at flyve rundt, så det har jeg ikke gjort i den her uge. Men I skal altså lave alle dem, der er på side 17. Herudover, så skal I gå videre til side 18, og der skal I navngive jeres ioner. Det vil altså sige, at når I tager jern, så skal I finde ud af, jamen, hvilken ladning kan jern mon have. Det er jo sådan, låner vi lidt her på den anden side igen, at OH- den kender vi fra at være en sammensat ion. Så den ved vi som sammensat ion, den er lidt tidligere hæftet, at den har kun et minus. Hvis vi har et minus, men har 3 af den. Det gik galt. Vi prøver lige igen. Jeg lige med at kunne genbruge, uden at skulle skrive for meget. Hvis vi har 3 OH'er, så har vi jo 3 minuser. Det vil sige, at vores jern, hvis vi har 3 minuser, så bliver, når de sidder sammen som forbindelse her, så bliver jern jo nødt til at have 3 plusser. Så skal vi huske indimellem at sætte et plus, fordi det skal være jern 3 plus plus 3 OH minus. Og så skal I have en pil, og så skal I skrive, hvad det bliver til. Det er den lange udgave, og det er nok den, I lærer mest af. Det er rigtig vigtigt, at I har skrevet ionerne ned, så I ved, hvad det er for nogle ioner, I skal bruge til navngivningen. Men det er også okay, hvis I siger, okay, nu har jeg skrevet mine ioner ned, jeg gider ikke skrive hele reaktionsskemaet, men hvis jeg skal skrive, at jeg har en jern 3 plus, så kommer den til at hedde jern 3. Og så skal vi huske at skrive hydroxid på. Men i og med, at vi jo kender hydroxids ladning, den kan kun have én enkelt ladning, så skal vi ikke skrive nogen ladning for den. Det var kun jern, vi skrev ladningen til. Prøv at fortsætte fremad med den her. Navngive de forskellige ionforbindelser, jeg har skrevet. Men sørg for, at I får skrevet de her ioner ned. Det er kun ved den første, I skal skrive hele det fulde reaktionsskema. Jeg synes, det er en god idé at øve jer og også skrive det her ved nummer 2. Men om ikke andet, så bliver jeg nødt til at splitte ionerne ad for at tjekke ved dem, der står i undergrupper, som jern jo for eksempel gør, hvilken ladning de har. Okay, god fornøjelse.